Velkommen alle sammen til Gex's nytårstale 2021-2022. Mit navn er Gex ham selv, Daddy Gooks, dit center house, Gex Musia. Velkommen til min nytårstale. Jeg ved, der er mange, der ser frem til den, og Brohave han plejer også altid at skrive på dag i forvejen, for lige at sikre sig, at han ikke er med i den. Nu har jeg så valgt at tage ham med, netop fordi han skriver hele tiden, så jeg har sådan lidt mistanke om, at han måske laver noget semi-mystisk i sit personlige liv, som man ikke vil have kommer ud. Jeg har gravet lidt. Jeg har spurgt nogle anonyme kilder, blandt andet spørger Kasper omkring, hvad Brohave egentlig går og laver i sin fritid, siden han er så skide nervøs for at komme med i nytårstalen. Så jeg tænker, vi starter ud med kære Brohave. I coronakrisen, som vi lever i lige i øjeblikket, der tyr vi mennesker til vores hobbyer. Og i nogens tilfælde har der måske taget en anelse overhånd. Rasmus Brohave må om nogen være ramt af en gigantisk coronadepression. Han er simpelthen begyndt at samle på designerlamper og kedelige hår. Man skulle tro, han var en 60-årig akademiker, men det er åbenbart sandt. Det er ikke løgn, jeg har det for anonyme kilder tæt på Brohave, AKS Bør Kasper. Hvis man sidder og tænker, Argex, ro på, så kedelig er han ikke blevet. Så kan jeg berette om, at han har været med i Kender du typen. Det er om nogen den kedeligste tv-show, der findes i verden. Så mangler han kun at være med i Vild med Dans, og så er han så tæt, som man overhovedet kan blive på at være buber. Det synes jeg alligevel også er en rekord i sig selv. Så glædelig nytår til dig, Brohave, og din smukke kæreste. Jeg håber, du på et tidspunkt kommer forbi til noget fucking kaffe. Nu gad du ikke komme hjem i dag, da vi skulle lave nytårstag, men det er lige meget. Jeg bærer den ikke af. Glædelig nytår, Brohave, og din familie. Og din mor. Også hils din mor. Og mig. Hils fra Gigs. I år har vi også måttet sige farvel til et kært menneske, som mange af os har fulgt i tykt og tyndt. Nemlig den ærværdige Lars Vingborg. Han har efter mange grænseoverskridende videoer valgt at trække stikket på YouTube. Dette sker efter en deres meget lovende karriere med både sexdukker, knipmaskiner og en sjældent gang imellem en elpejs. Må hans kanal hvile i fred. Vi kommer til at savne dig, Lars Vingborg. Du kunne noget, som ingen af os andre kan. Godt nytår, Lars. I disse senere år har vi døjet utrolig meget med corona. Det er jo ingen hemmelighed, alle snakker om det, alle gider ikke høre om. Det har været en kæmpe del af alle danskers hverdag, og vi befinder os selv isoleret mere og mere i vores små, hyggelige hjem. Undtagen herhjemme, for der er vandskaden i soveværelset. Det gør selvfølgelig, at vi befinder os mere foran computeren, end vi nogensinde har gjort før. Og jeg kan ikke være den eneste, der har observeret, at YouTube er begyndt at køre en anelse langsomt. Så jeg gik i gang med at undersøge, hvad er det egentlig, der tynger den danske YouTube-server ned, og jeg har fundet årsagen. Det er fandme Mongo TV, der udelukkende kan tage skylden. Den mand, han spammer over 13 daglige videoer ud på sin kanal i total rå filstørrelser. Min kilder anslår, at hver eneste video fylder omkring 4 GB. Jeg kan derfor godt tænke mig at opsætte et lille regnestykke. Hvis han lægger 13 videoer om dagen, der hver fylder 4 GB, så er det 52 GB videoer om dagen i 365 dage. Det svarer til intet mindre end 18.980 GB videomateriale årligt. Så er der fandme ikke noget at sige til, at de danske YouTube-server er ved at brække sig fuldstændig ukontrolleret. Mongo TV, tag dig sammen. Stop med at lægge alt det lort ud hele tiden. Det er kraft, du må kondensere det ned, mand. Det er lidt til dig, John. Nå kæft, sådan noget billigt lort. At kende sig selv er begyndelsen til al visdom. Glædelig nytår, John Olsen, og jeg håber, du får en dejlig aften i din søde lejlighed, uden tvivl. Men nok om Mongo. Nu skal vi snakke om en gut, jeg har meget kært. Og det er også derfor, jeg ikke har haft dig med i nytårstalen før nu. Jack Style. En sød, uskyldig dreng, tynd bodybuilder og undertøjssælger. Hold kæft, hvor du lukker meget lort ud. Jeg ligger mig simpelthen ned på knæ. Ikke fordi jeg vil, men fordi jeg simpelthen bliver blæst over af alt det evigt. Danmarks bedste gamingcomputer. Nå, ja ja, det har du simpelthen lavet en video, der hedder. I videoen, der viser du et 3080 Ti frem i stolthed. Der vil jeg gerne have lov til lige at sammenligne med min egen. Jeg har et RTX 3090 fra Asus til 19.000 kroner med over dobbelt så meget video memory og en smule flere CUDA cores. 10.752 for at være fuldstændig nøjagtig. RAM, dem har han 64 GB af. Jeg sidder her med 128 GB, 3500 MHz RAM, min maskine. Og så sidder han der og siger, han har den bedste computer i verden. Hvad fanden har han gang i? Nå ja, ja ja, nå nok, ikke, nå. Det kan jo være en CPU, den egnet til gaming. Det er der ikke nogen, der kan sige. Det er der ikke nogen, der ved noget om. Han CPU er en fucking Ryzen 9, man. Come on, child, man. Jeg har en Threadripper med en højere baseclock på 3,8 i forhold til din på 3,4 Jack Style. Derudover har den næsten dobbelt så mange cores, og den scorer markant højere end på CPU, Mark. Altså, hvad fanden sker der, din lille orm? Hvem tror du, er, man? Kan du hamle op med Gex? Kan du hamle op med Daddy Cook? Kraftedeme med nej. Jeg kan ikke have det. Din computer er uden tvivl rigtig god, Jax, men den slår ikke Daddy's. Hvis jeg dog skal sige noget sødt om Jax, så må jeg erkende, at hans streamingkvalitet, siden han fik istandsat sin lejlighed, er uovertruffen. Han gør det skide godt, og han ser tal når nye højder, og det viser også lidt, at hvis man gør det godt, så bliver man også belønnet, og det synes jeg simpelthen er så fucking smukt. Jeg er meget stolt af dig, Jackie, og det skal du bare vide, det kommer fra hjertet af. I fucking love you. Desværre så kan man godt ude i det danske Twitch community mærke en lille form for jalousi, nemlig Marcos HD. Manden, der snart har flere biler, en kæreste, der fylder sig en anelse, troede alt det succes, og han har simpelthen valgt at gøre noget ved det. Hvad har Marcos tænkt sig at gøre? Hvad ved du, Gex? Hvad ved du? Jeg ved fra tætte kilder, at Marcos har tænkt sig at købe et nyt gulvtæppe i sit streamerrum. Og det er udenbart det.
som han har tænkt sig at opgradere. Og det... Ja, man kan sige, at Marcus har i længere tid gerne vil opgradere sit streaming setup. Han har snakket om det siden 2019, så jeg tænker, det er lige om trapperne med det flotte gulvtæppe. Jeg glæder mig meget til at se det. Men som en klog mand engang sagde, desto flere hestekræfter en bil har, jo sværere er det at sidde fast i sneen. Undskyld, jeg kunne ikke. Jeg ønsker dig selvfølgelig et godt nytår alligevel, Mark, og jeg håber ikke, at du sidder fast i sneen næste år. Det vil være synd. Det vil være en skam. Kære Futte AKA. Jeg har i mange år glædet mig over dine titler på YouTube. Hele lortet i ren caps lock, og gerne med titler, som kun folk på crack cocaine finder normalt. Hvis man skal basere dit liv på dine videotitler, så lever du et fuldstændig uvirkeligt liv i en kæmpe rus af selvindskudte endorfiner. En følelsesmæssig rollercoaster så voldsomt, at vi normalt dødelige slet ikke kan sætte os ind i, hvor fedt det hele egentlig er. Men hvor fedt er det egentlig, Futte? Hvis vi kigger det lidt i gemmerne. Jeg har fundet et par videoer fra Futhands, som jeg tænkte, jeg ville gå lidt efter i sømne. Du har blandt andet lavet en video, der hedder Legendarisk Roadtrip med Ronny i Jylland. Udråbstegn, skrevet i det allervoldsomste caps lock, der findes på et dansk tastatur. En videotitel, der nærmest får den indre Frodo frem i os alle. Hvad er det dog, der sker i den her video? Hvor kæft, hvor er det spændende. Og jeg skal fortælle jer, hvad der sker. Du vågner op i et kosteskab med Ronny sovende på et hårdt trægulv. Du pakker en bil. Du æder et tørt rundstykke. Du glår på en statue. Du æder en hotdog. Glod over havet fra et fyrtårn. Æder en Sunset Boulevard med i bilen. Og så kører du guddødme også over Storebælt. Nu ved jeg ikke med jer, chat. Men ud fra titlen havde jeg måske forventet noget lidt vildere. Eventuelt nogle store svingerpartys, hvor man bader halvnøgen i champagne, eller en bådtur med lækre damer i de jyske fjorde. Måske endda en brækkearm, efter man har forsøgt at kysse Anders Mattesen til en drukfest på natklub et eller andet sted. Jeg har lidt svært ved at finde det legendariske element i den her video, Futte. Det må jeg ærligt erkende, og jeg tror også godt efterhånden folk har luret dig. Du er snart ud til at stoppe med det clickbait. Jeg ønsker dig dog alligevel et dejligt nytår. Det gør jeg sgu, Futte Hans, og jeg håber du får det pis fedt. Jeg ved ikke om du holder det sammen med Ronny eller Fev, eller hvem fanden du hænger ud, men jeg håber du nyder det, og jeg håber at du får en dejlig aften, ikke? Og så er vi kommet til talens absolutte højdepunkt, nemlig Johnny Gade. En mand, der i 2021 har voldt mig store mængder at drage hygge. Jeg har sjældent mødt en person på den klode, der er så flink. Ja, han er faktisk en form for guttermand. Hold kæft, hvor er han dejlig. Der er den skrivende stund ikke dårlige ord, jeg kan sige om ham. Hans hovedform den er både flot og velbalanceret, og hans tøj er rent og ukrøllet. Man til skateboardskill skal man kigge længe efter. Det er der Tony Hawk i nærheden, selvfølgelig. Jeg har i lang tid beundret hans raps. Jeg har i lang tid beundret hans rap skills og hans karakter, og derudover kan jeg se, at han også kører kaktus. Hvilket jo siger en del af ens person. Kaktus bro. Jeg har også haft en kaktus, nemlig. Til den danske profet og rander ønsker jeg et godt nytår. Tillykke med sejren. Og så håber jeg, at du har et dejligt nytår. Det er dog ikke kun sjove ting, der er sket i år. Hvis vi skal være seriøse et øjeblik, så har vi også i år skulle tage afsked med en stor personlighed her på YouTube, nemlig den kære Albert Dyrlund. Han omkom under tragiske omstændigheder på en rejse i udlandet. Det ramte os alle sammen voldsomt, og det har været et kæmpe tab for både familie, venner samt dansk YouTube. Albert formåede at lave videoer som ingen anden. Han levede sit liv 200% konstant, og han nåede på kort tid mere, end nogen af os kan håbe at nå på et langt liv. Jeg mindes vores tur til Ibiza i forbindelse med Coke TV. Vi sidder og hygger, og vi sidder sammen endelig. Og der skal synges, der skal danses. Og ved du hvad der også skal? Nej. Tag selfies. Nej. Nej. Er der ikke plads med dig, Hugo? Jo, du der er lige plads lige. Nu skal jeg lave. Ja, lave det. Værsgo. Du kan altid have. Værsgo, det var jo godt. Skal du have en pøl? Vi skal ikke have nogen pølser. Jeg lover dig for, det her det er pøllerne. Jeg skal ikke have nogen fucking pølser, mand. Kim, huset vil gerne have pølser. Lad være, jeg står og arbejder. Nej, det er meget god turist, det er godt mig. Nu skal vi tilbage til... Det er fandme skidt. Hallo, må jeg få lov at være, eller hvad, mand? Der er ikke plads til nogen, jo. Så må du bare hoppe dig.
det, der sker, det er... Er der plads her, eller hvad? Ja, der er så. Det er fandme det eneste sted, der er plads. Du siger ikke ja. Du siger ikke ja. Nej. Kæft, mand, så hygger vi. Og jeg har taget snackis med. Har du det? Du har ikke taget pølser med igen, pølser? Nej, helvede. Fuck. Og der er dobbelt op til alle. Ej. Nå ja, hej Max. Det er dig, vi har taget med. Wow. Jeg kommer til at savne dig, Albert, og jeg ved, jeg langt fra er den eneste. Jeg ønsker et godt nytår til Alberts familie og hans venner. Nu er der ikke mere at sige. Jeg ved godt, at I gerne vil have den her video til at fortsætte i 30 år, men guldringen den vejer tungt på min hånd, aftenen er ved at gå på held, og lige pt. Er ved at drikke mig sønderlig beruset, så jeg har desværre ikke tid til at fortsætte længere. Jeg ønsker alle jer, der ser med, et super godt nytår. Tak til alle mine følgere, tak til alle mine seere, for at have støttet mig igennem hele det her år. Pas nu på hinanden med krudt og fyrværkeri. Pas på kanonslag. Vi håber, at I alle sammen kommer godt ind i det nye år. Jeg håber, at dronning Margrethes nytårstale lever op til mine forventninger. Jeg sidder allerede og tuder lidt med tanken. Kan I have en dejlig nytårsaften. Mit navn er Gex, og vi ses i det nye år. Og så er det vist også tid til sådan en her. Godt nytår, chat, og vi ses i det nye år.